som ung menneske i dag i København, du ved, med de priser, der er, ikke? Og den måde, som Københavns Kommune har forvaltet hele boligsituationen, ikke? Og bare spillet fallit lige siden de sidste 30-40 år, man har de jo bare spillet fallit, det ved vi, ikke? Og med den måde, panserne opruster nu, så er det jo helt urealistisk at gå ud og være besætter, ikke? Så det her, det er nærmest også et udtryk for, fuck jer, mand, vi rykker ud på vandet, ikke? Fordi det er de færreste mennesker, der har råd eller på nogen som helst lyst til at betale 8-12.000 kroner om måneden for en fucking etværelses eller toværelses lejlighed i den by, hvor de er opvokset, ikke? Christiania TV er taget ned for at besøge Christianias flydende nabokvarter, kaldet Fredens Havn, Foreningen for Bæredygtig Forskønnelse af Refhalevej. Den naturlige havn består af rundt regnet 30 forskellige bådejere, som ligger for svej. Disse mennesker har valgt at leve på en alternativ måde i pagt med vandet og dyrelivet, som omgiver dem. Dette er det første afsnit af en mindre programrække, som portrætterer designede mennesker. Mød Tage. Han har boet i havnen i 4 år. Fællesskabet herude i havnen, det er rigtig smukt i forhold til, hvis du nu bor inde på land i en boligblok. Fordi en båd, der er altid noget, der skal ses til. Der er noget, der skal linses. Både skal linses. Om vinteren, vi har jo 8 måneders vinter i Danmark, der er folk, de fyrer op med branden. Så der er altid en eller anden, der er rig, og der er altid en eller anden, der er på røven. Og det gør jo, at vi bruger hinanden for ligesom at overleve, ikke? Og det skaber et enormt godt fællesskab. Hver eneste morgen, så bliver der smurt 14 madpakker nede i køkkenet til folk, der tager på arbejde. Vi har masser af folk, der er under uddannelse. I køkkenet, hvad er det for et køkken? Det er nede på caféen her, ikke? Caféen styres med kyndig klo af Købys mor Malle. Hende kommer vi til at møde i et snarligt afsnit. Hun smører hver morgen dusin madpakker til de søfolk, som skal ind og arbejde på landjorden. Professionerne tæller blandt andet pædagoger, gartnere, kokke, badehusmestre, skibsbyggere, kunstnere og studerende. Et af de mest presserende kritikpunkter for naboerne er, at søfolkene dumper deres afføring i et bassin. Folk herude, de er i kontakt med naturen, og enhver ved, at kolibakterier, det er gift for dyrene. Så selvfølgelig er der ikke nogen, der skider i vandet. Nogle folk, de har deres eget private skidesystem, hvor det er, at de følger campinglokummer op, og så tømmer dem en gang om ugen. Andre folk, de har helt lavpraktisk, altså hvis de skal ligge morgenlort, så gør de det i en pose. Andre folk, de kniber ballerne sammen og cykler hen til det nærmeste porcelænstoilet. Det her sted, det udvikler sig så utrolig meget. Vi har så mange nye mennesker, der kommer hele tiden. Og tingene vokser. Altså jeg husker dengang, vi kun var 4 både herude. Og hver eneste båd har en historie. Og har en drøm, ikke? Jeg hørte rygter om her den anden dag, at de vil sende, hvad fanden er det nu, de hedder, dem der indsatsstyrken, politiets indsatsstyrke, vil de sende ind imod os. Ikke? Og når de kommer, så kommer de jo ikke for sjov. Så kommer de i store gummibåde og med kraner på land, så tager de bare alting, som de plejer. Så står man bare der med minderne tilbage, ikke? Dagligt så er jeg her på mit skib, og så når jeg er på arbejde, så er jeg ude på havet på mit skib. Hvad finder du på et arbejde? Det er ude på vagtskib i Nordsøen. Det er et skib, der hedder Celeste. Sejler som redningsskib. Det er, hvis der nu går ild i skibet ude på Nordsøen, eller hvis der er nogen, der falder i vandet, eller sådan noget, så er der også, der redder. Og så når jeg er hjemme, så er jeg her på mit skib, Chinook. Det gør ved mennesker at være ude ved vandet, altså. Det ændrer også noget op i folks hoved. Helt sikkert, det gør det. Altså det her, det er nærmest blevet et slags udviklingscenter for mange mennesker. Altså hvis du har nogen idé om, hvor mange unge mennesker jeg har set komme herud, der ikke engang vidste, hvordan det var, man brugte en skruemaskine, ikke? Og så et halvt år efter har de isoleret en hel båd, ikke? Det er imponerende, ikke? Vandet har en eller anden effekt på mennesker, ikke? Og samtidig med det, så at komme ud og bo i en båd, der er også et ansvar. Det er noget andet end at bo i en skurvogn, ikke? Fordi en båd, den kan altså gå ned, ikke? Og plus det, så er der også en vis stolthed, ikke? Ved at bo i en båd. Fredens Havn står til at blive ryddet af politiets indsatsstyrke den 25. september. De har brug for alt den støtte, som der kan gives. Find dem på Facebook, / bevar Fredens Havn, eller kom til Havnerok på Refshalevej den 25. september. Man kan altid droppe forbi til en kop varm skibskaffe på caféen. Fortsættelse følger.